på vej til Københavns hovedbanegård, og ja, vi skal så nærmest køre hele vejen, så vi skal til Østerport, og det standser ikke i Nørreport, så København er det næst sidste stop. Hvor er det, vi har været? Ja, vi har været Kalundborg, og det er lidt omkring, og nu skal vi bare til hjemme med det her regionaltog IC4. Han kører klokken 13:42. Samme tur. Så det er en meget træt tur.